Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en omgang Make Everything Up. I dag der bliver det en meget kort video, fordi jeg har faktisk tænkt mig at trylle for jer i dag. Ja, det er en af mine mange kundskaber. Jeg kan faktisk trylle, især når man får hjælp af nogle rigtig gode produkter, som jeg får hjælp af i dag. Det er den her mascara, som hedder Magnetic Lash Mascara. Og den har jeg købt for noget tid siden, og den tryller, det kan jeg godt fortælle jer, og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at vise jer, hvor meget den kan trylle. Den kan købes på beautypower.dk til 260 kroner, og jeg vil sige, at i længden er det noget billigere end extensions og hvad man ellers har i dag. Men den vil jeg nu lige trylle på og vise jer, hvordan man bruger. Jeg har skrevet om den på min blog, og jeg har også skrevet om den på Instagram. Men nogle gange så er det rigtig let bare lige at skrive noget sort på hvidt, og det kan også være svært nogle gange lige at tro på, at det virkelig forholder sig sådan. Men det gør det, og nu skal jeg vise jer, hvad der skal ske. Der er en mascara med, en ganske god mascara også, hvis man ikke har tænkt sig at bruge fibre. Og så er der en lille beholder med små fibre i. Det første man gør, det er, at man påfører et lag på sine vipper. Sådan her putter jeg altid mascara på. Jeg blinker altid, fordi så føler jeg ligesom, at jeg får mere på. Jeg ved sgu ikke lige helt, hvorfor. Men det gør jeg. Så er det på vipperne. Og derefter så skal der fibre på. Og det skal gøres, imens mascaraen er våd. Og det gør jeg sådan her. Trylle, trylle. Kan I se det? Det er faktisk lidt svært for mig at se i dag. Men det er vigtigt lige at fordele det rigtig godt, så det ikke sidder og klumper. Og det kan også godt smuldre lidt ud på øjnene lige i starten, fordi det ikke er forseglet. Men jeg kan love jer for, at det gør det ikke undervejs. Så skal det lige sidde sådan lige, jeg lader det sidde et par sekunder. Og så, jeg har en ordentlig fnullermand her. Så tager jeg lige og forsegler vipperne en gang til med mascaraen. Godt ud i spidserne. Sådan der. Og så holder det jeg har testet i hvert fald, 9,5 timer. Man kan bygge det endnu mere op, hvis man har lyst til det. Man kan faktisk vælge at tage fibrene og tage på en gang til, hvis man har lyst. Nu prøver jeg lige. Det er altså lidt svært i dag, for jeg sidder og kigger i mobiltelefonen. Det er derfor, jeg ser sådan her ud. Men man kan faktisk bygge det mere og mere op, hvis man har lyst. Man lader det lige tørre nogle sekunder, og får lige de der små fnuller væk, som er rundt omkring øjet. Imens man ikke har forseglet tingene. Jeg har primer på øjet, det er derfor, det ser sådan lidt ud. Og så forsegler vi det lige en gang til. Altså nu har jeg jo så puttet på flere gange, ikke? Det kan man vælge at gøre. Duk, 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 duk. Sådan. Kan I se forskel på mine vipper lige nu? For det kan jeg. Jeg synes, det er vildt. Og det er min lille trylle mascara, mit lille trylleprodukt. Og altså nu har jeg jo kun på det ene øje, og så kan man rigtig se effekten. Den er jeg rigtig glad for. Den bruger jeg, når jeg skal et eller andet festligt, og jeg kunne også finde på at bruge den i min hverdag. 260 kroner. Det er en god pris. Det var bare lige mit lille trylle-eksperiment for i dag, og så undskylder jeg på forhånd for mega close-up. Men det skal jo til, når I sådan, skal se, hvordan det foregår. Kan I have en rigtig god dag? Hej hej!